Lidt mere GeoGebra til konstruktion af plane figurer. Jeg vil vise jer, hvordan man kan bruge en passerfunktion til konstruktion af en trekant, hvor vi kender 3 af siderne. Jeg kender min trekant, den jeg skal konstruere. Den er 10 på den ene led, 7 på den næste led og 8 på den sidste led. Jeg starter med at afsætte et linjestykke med en given længde, nemlig den på 10. Det var den lange af dem. Jeg vælger et vilkårligt punkt og siger, at den skal være 10 enheder. Så har jeg grundlinjen. Så skal min trekant mødes et eller andet sted heroppe, hvor den ene side er 7 og den anden side er 8. Det plejer jeg at bruge en passer til. I GeoGebra bruger jeg den funktion, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Mit centrum er her, og min radius er 7. Og mit andet centrum er her, og der vil min radius være 8. De mødes altså her, og der vil trekanten mødes. Læg mærke til, at der er også et punkt hernede, men det vil bare give den samme trekant, som spejles. Jeg har brug for at finde punktet mellem de to cirkler. Skæringspunktet mellem denne cirkel og skæringspunktet mellem denne cirkel er altså her. Så kan jeg tegne min trekant færdig ved at vælge linjestykke og linjestykke her. Så er min trekant konstrueret. Cirklerne var kun hjælpemidler til det, så dem kan jeg højreklikke på og sige vis objekt. Så smutter de væk. Så er de der ikke længere. Og det sidste punkt her, fordi jeg gider ikke tegne trekanten 2 gange, kan jeg også statisk ikke bruge. Her er min trekant konstrueret 10, 7 og 8. Jeg markerer den lige op som polygon. Vil jeg klikke på alle 3 punkter. Nu vil jeg vise jer, at man også kan flytte rundt med de her figurer. Vi kender noget, der hedder en parallelforskydning, en drejning, en spejling. Der har vi en kasse her, som laver de ting. Spejle, dreje, parallelforskydning osv. Jeg vil prøve at spejle min trekant i en linje. Marker trekanten, klik på den linje, den skal spejles i, og så er trekanten spejlet. Noget andet man kan også flytte rundt med den her trekant. Det var herovre. Jeg kan dreje med en bestemt vinkel. Jeg vil dreje min trekant, den markerer jeg i det her punkt. Jeg vil dreje med uret, og jeg vil dreje den i 50 grader. Så er min trekant flyttet 50 grader op. Det kan jeg i øvrigt fortsætte med, hvis jeg vil lave en sjov figur ud af det. Markere min trekant. Dreje det punkt. Vælge det punkt, jeg vil dreje i. Drejning. Trekant. Punkt, jeg vil dreje i. Jeg fortsætter med uret rundt. Og så gør den det igen.